Lisbeth Jensen, 62 år, revisor, så Merete og hendes bror holde i bilkøen. Hun kendte Merete fra fjernsynet, blev først forvirret over at se Uffe, men kom i tanke om, at hun havde læst noget om en syg bror. Uffe. Uffe, du skulle vågne op. Vi skal ombord på færgen. Nå, det er da sjovt at se dig her, hva'? Jeg troede, I blev kørt rundt med chauffør. Nej, det er vist kun, hvis man er minister, at man får lov til sådan noget. Nå. Kort for hovedet. Slet ikke sådan, som jeg troede, hun var. Og hendes kæreste sad bare og ignorerede os. Vi sad og spiste pølser. Som man jo så ofte gør, når man er 10 minutter fra at sige farvel til livet og springe ud på færgedækket. Det var så her, de skulle være kommet ud og slås. Ifølge et enkelt vidne, som de baserede hele den første måned til efterforskning på. Måske skubber han hende ud ved et uheld. Det kan ikke lade sig gøre. Hey, har du tænkt dig at være sådan her hele tiden, eller hvad? Der er tre vidner, der har set Merete inde i kiosken, efter de har været ude på dækket. Det er de alle sammen sikre på. For halvvejs på overfarten. Nu begynder det at regne. Og herfra begynder der at komme rod i forklaringerne. I den endelige rapport stod det, at Merete Uffe gik tilbage på soldækket. Der er en, der siger, at hun så dem gå ud på dækket 20 minutter før færgen var i havn. Men de kom ikke tilbage. Det var her, hun skulle hoppe ud. Men hvorfor skulle de gå derud igen? Hun var ikke ryge. Det pissede ned, og det har ligget op med at regne før klokken 5:30 om aftenen. Den her mand, han sværger på, at Merete kom ind på herretoilettet. Du kan ikke bruge det til noget. Hvorfor? Fordi hun var pissefuld. En sød pige kommer ind, mens man står med sin pik i hånden. Det er kraftigt med noget, man husker, Carl. Også hvis man har drukket. Hun ledte efter sin bror.